Da jeg kom op og besøgte, det var en rigtig fed stemning at være herovre. Så kunne jeg godt lide, at man skulle ud og rejse til udlandspraktik. Undervisningen er lidt anderledes, end hvad vi er vant til, fordi at vi får længere pauser, så det er længere tid, vi kan overskue at være i skole. Du bliver niveaudelt, hvilket jeg synes er godt i både matematik og engelsk. Så man får mere ud af det, hvor du ligger henne og sådan noget. Man kender lærerne meget bedre, end man normalt gør, fordi man bruger meget mere tid på at være her med dem. Ja, det faglige niveau det er en del højere, men på en god måde. Erhvervsundervisningen den er meget spændende, men meget af det er noget, man skal tænke over igen for at kunne forstå det. Vi snakker meget om samfundet, og vi snakker meget om politikerne, og hvad der sker i verden og sådan. Så snakker vi meget om jobmuligheder og gymnasie. Du går mere op i de ting, du laver, end du plejer at gøre derhjemme, og du skal koncentrere dig mere. Sådan noget som en skiferie, det er der ikke rigtigt. Det går til praktik, og også i praktik, der rejser vi ud til udlandet og har en uges praktik derude. It's a quite new experience for me because I've never been to Denmark, and the way of life is really different here in Denmark. All the students live here together on the school, and that's a new thing because in Italy we just go to school, it's a state school. I have known loads of people here. They are really nice to me, and they speak all English. They are very good in speaking English. Så der er morgenmad klokken 6:15 cirka, og så er der morgensamling ved 8-tiden, hvor vi ser TV-avis. Og så er der altid et foredrag-agtigt efter TV-avis. Så er der timer til 4:15, og med pauser selvfølgelig og så videre. Og så har vi rengøring og aftensmad, og så har vi fri til klokken 10, hvor vi skal være i husene. Jeg bruger min fritid på at være social, som man er nødt til at være, og så også på at lave mine lektier og lave mine ting. Ellers spiller vi bare noget fodbold og bare hygger os ned i husene. Så. At bo sammen med andre unge i hus er meget anderledes, end hvad man plejer derhjemme. Men allerede på dag 2 var det rigtig, rigtig godt. Det er rigtig fedt at bo sammen med de andre i husene, for du kan lære dem hurtigt at kende og lære, hvordan de er, og du får et godt forhold til dem. I've seen a new country, a new way of life, a new culture. For example, they eat at 4 or 5 o'clock. In Italy, they have dinner at 9, 8. It depends on the family. And yeah, the landscapes are new for me, and so that's great.